Jo. Skal nu vise med dig før Kipchoge ting, hvordan vi laver en almindelig rundbog. Svejs med varm luft. Det er det samme guide, som vi laver løbegang med. Vi flytter bare sladet her ind til de 40 mm, som er ombukket. Skyder vores bandermateriale ind fra siden her. Og så sørger vi for at skubbe banderet godt ind til trækhjulet her. Og så er det klar.